Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg holder af at arbejde med tal. For tal giver systematik, og systematik giver masser af frirum til kreativitet. Det var også derfor, jeg søgte i Danmarks Statistik efter nye tal om Holbæk, så jeg kunne blive klog på netop, hvad er det, der gemmer sig bag Holbæk. Men bag tallene, der findes der rigtige mennesker, og de mennesker, de kræver, for at tallene skal oversættes til de mennesker, så kræver de en eller anden form for magi. Derfor så valgte jeg at bruge det, der hedder Fibonaccis talrække, som en slags oversættelse fra de meget sådan rå, tørre tal til de meget menneskelige mennesker. Fibonaccis talrække er nemlig sådan et mellemrum mellem tal og natur. Hvis man kigger på en bregne, og den måde, at bladene de vokser op af stænglen på, eller hvis man kigger på et sneglehus, og den måde, at gangen den bliver større og større, så er det Fibonaccis talrække. Eller det er også det, man kalder for det gyldne snit. Og det er selvfølgelig ikke noget, han har fundet på. Det er noget, der ligger naturligt i vores natur. Og er simpelthen en talrække, der hedder 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21 osv.